forbi. Det hold. Ej, nej. Ja, det behøver ikke, vi løber. Mor, Ja. Ja. nu bliver Karoline hentet. Hej. Karoline bliver hentet. Det er Karolines mor, det der. Ja, Svinge. Hold dig, Svinge. Mor, det er bare fordi... Kan vi tage en tur i Brugsen? Mor, ved du, hvem vej vi går til? Ikke endnu. Kan vi ikke tage en tur Kan vi tage en tur i Brugsen? Vi skal lige gå hjem. Nej. Fordi Så går vi bare til Brugsen. Lige nu er vi meget tæt på Brugsen. Og så går vi endnu mere langt væk fra Brugsen. Nu går vi endnu mere tæt til Brugsen. hvad skal vi lave der?